Hvem ved, måske ser dit nye kontor sådan her ud om 6 måneder. Når du har 1.500 kunder i din organisation, så modtager du som en ekstra bonus fra firmaet titlen Director. Det er en ledertitel og betyder, at nu har du opnået en vis status i firmaet. Udover det, så får du en fri rejse til en værdi af 35.000, og det er til et eller andet luksusresort eksotisk sted i verden. Du får også en bilbonus på 6.000 om måneden, således at du kan gå ud og lease en lækker bil. Der er 3 krav til den her bil, du vælger. Den skal være sort, den skal have mokkafarvet læder, og det skal være en luksusbil. Så får du også en, skal vi kalde det en indgangs-tillykkebonus, fordi du har gjort et godt stykke arbejde på 35.000 kroner. Her er nøgletallene, som der kan være en god idé at huske. 1.500 kunder er lige med 30.000 kroner om måneden i ekstra løn. Så måske så er det her din næste drømmerejse eller dit nye kontor. Og der er jo ingen grund til at arbejde hårdt for at overleve, når man kan arbejde smart for at leve livet. Der er 3 simple regler, som vi arbejder med i vores team. Tjene penge. Selvfølgelig er vi her for at tjene penge. Udover det, så skal vi have det sjovt, fordi der er jo ingen grund til, at det er op ad bakke hele tiden, og det er surt slid. Så vi lige skal godt have det sjovt, mens vi alligevel arbejder med de her ting her. Så gå ud og gør en forskel. Med det mener jeg, at du har faktisk muligheden for at være med til at hjælpe andre folk og ændre deres liv. Det eneste, du skal gøre herfra, er at vælge en af de her 3 sætninger. Nej tak, det er jeg ikke interesseret. Ja, jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere. Eller, det lyder spændende, jeg er klar. Og specielt de 2 sidste sætninger her, jeg kunne godt tænke mig at høre dig mere, eller det lyder spændende, jeg er klar. Så en af de der sådan, regler, vi havde i teamet, det var jo, at det skulle være sjovt at arbejde med. Så selvom du sidder og ser den her film kl. 3 om natten, så ringer du bare lige til vedkommende, som har vist dig den her film, og så siger du bare, jeg er klar, eller jeg kunne godt tænke mig at høre noget mere. Og det kunne da være, der kom en sjov historie ud af det, når vi mødes igen. Jeg ser frem til at kunne trykke din hånd og høre på den historie, du har at fortælle, hvad der er sket i dit liv, fordi du har valgt at arbejde med lige nøjagtigt det her firma her.